Hej, jeg vil nu vise, hvordan man laver en beregning, kemisk mængdeberegning i ChemSketch. Og vi forestiller os, at man brænder noget butan af. Og butangas, der har vi jo 4 carbon i kæden. Og når det er en forbrænding, så har vi også noget oxygen, så jeg vælger oxygen. Og der er det jo O2, så jeg gør lige sådan her. På den anden side, det vi får ud af det, det er noget vand. Og det er noget CO2. Her skal jeg lige have fat i oxygen igen. Sådan, så har jeg butan, oxygen, dioxygen, og jeg har carbondioxid, og jeg har vand. Så skal jeg have en reaktionspil ind. Det er denne her. Sådan. Og så skal jeg have nogle overvejelser over forholdene her, hvilke koefficienter jeg skal have på. Men i første omgang, så vælger jeg lige beregningsskemaet her, og klikker her. Så får jeg simpelthen sådan en hel beregningsskema her. Og vi kan jo se, at vi har 10 hydrogen, det vil sige, så er vi nødt til at have 5 vand. Så vi skriver 5 på her. Og vi har 4 carbon, så vi er nødt til at have 4 CO2 der. Det giver os 9 vand, så vi skulle egentlig have 4,5 eller 9 oxygen på højre siden, så vi skal have 9 oxygen på venstre siden også. Men det giver jo 4,5 dioxygen. Vi kan godt se, om vi kan få lov at skrive det. Det kunne vi godt. Og så forestiller vi os, at man afbrænder 4 eller 2 gram måske butan. Det vil sige, så taster vi ind. Vi har 2 gram, vi kan se, der står masse her. Og så får vi regnet det hele ud. Hvis man ikke gad at kigge på, for eksempel, kunne det godt være, at vi vil sige, at det er ikke særlig relevant at kigge på volumen. Det er heller ikke relevant at kigge på koncentration. Her. Sådan, nu har vi dem, vi vil have. Og hvis nu vi havde lavet det her forsøg i praksis, og vi havde brændt 2 gram af, men så kan vi se her, hvad vi forventer. Hvis så vi kun målte måske ikke 6,0 gram, det kunne være, at vi kun endte med 5,50 gram CO2, så kan man se, så har vi fået en udbytteprocent yield, det er udbytte, på 90,8. Og sådan kan man bruge ChemSketch til at lave mængdeberegninger. Nu taster vi lige OK, og så får man hele skemaet ind i sit ChemSketch-ark. Så kan man, hvis man har lyst, bagefter skrive tallene på. Vi går herover og vælger et tekstværktøj. Man går over i Draw og vælger tekstværktøjet, og så skriver vi de 4,5 her. Sådan. Kunne vi også skulle løfte den lidt op bagefter. Jeg bruger lige piltasterne. Der synes jeg, nu står den rimeligt. Og så skulle vi have tallet 4 foran CO2. Jeg skriver 4 og tager vælg-værktøjet og flytter 4 op foran CO2. Kunne være, jeg skulle rykke den lidt mere. Sådan. Og til sidst vil jeg godt lige have skrevet på, at der skulle være 5 vand. Sådan. Og pilen, så jeg kan flytte på det. Og så kunne jeg godt give mig til at rykke lidt rundt på det og stille det lidt pænere, men jeg tror, jeg vælger at sige, at det var det for denne gang. Tak fordi du kiggede med.